forventer, at revyen den bliver som de andre år, hvor det er sjovt og uhøjtidligt med Ramazan og det hele. Vi elsker sådan nogle revyer, og specielt det, den besætning, de har her, ser rigtig spændende ud, så vi har glædet os rigtig meget. De kan forvente 5 kvarters god og sjov og forholdsvis uforpligtende underholdning. Altså spas og ballade og noget, man kan grine af. Startsangen skal man nok lytte med. Der vil man nok mange, der sidder og tænker, åh, den jul i Aalborg, den kender jeg godt. Nu er vi så heldige, at vi har nogle stærke skuespillere. Faktisk mener jeg, at vi har det stærkeste hold, bortset fra Cirkusrevyen, med Vicky Berlin, Pernille Schrøder, Jesper Ashold og Henrik Løbegaard, som også er instruktør. Så vi er meget, meget stærkt kørende i år. Nu skal vi så se, om indholdet er lige så godt, som skuespillerne er. Allerede for et halvt år siden er Henrik Lykkegaard begyndt at snakke med os hver enkelt. Hvad har du? Har du nummer, en sjov monolog, du kan bruge? Og, jamen, så har man måske et eller andet, man lavede i en revy for et par år siden, som man siger, det kunne passe rigtig godt sammen med det og det. Og så videre. Så på den måde så samler vi til huse. Altså, det er virkelig forskellige ting, vi har. Og det synes jeg jo er den bedste måde at lave en revy på. Jeg har meget forskellige numre, jeg skal lave. Nogle af dem har jeg selv skrevet, og det er tit... De numre, jeg skriver, er tit nogle lidt skæve eksistenser, som vi alle sammen kender. Hun er fuldstændig ligesom min mor. Jeg har en teenage-pige, som er med, som er inspireret af alle de teenager, man ser rundt omkring sig. Som jo er nogen, hvor man tænker, det er næsten et helt andet folkefærd, der er dumpet ned på jorden. Og det kunne jeg simpelthen ikke lade være med at skrive en sketch om. Hvis du skal have 50 kroner mere i lommepenge, så skal du også tømme opvaskemaskinen. What? Det er jo en utidssvarende revy, eller tidssvarende, hvad du vil. Men, og jeg siger udtrykkeligt, men skal vi, og det mener jeg, vi skal. Men ellers rammer vi for så vidt alt, hvad der rører sig i samfundet. Det kan være skrankerpaver, det kan være byggeri i Aalborg, det kan være byggeri på landsplan, det kan være polske arbejdere, der er på besøg og er underbetalt. Og vi rammer også nogle af tidens stjerner, Rasmus Seebach. For de er pisse smarte, det er deres skyld, at de har det, som de har det. Kan du fatte det, Dumbo? Vi har ovenikøbet så frække, at vi har nogen mere Blachmann. Det er simpelthen så jysk, altså. Jeg ved ikke, jeg er helt vildt med, jeg jyder, altså. Vi rammer mange forskellige typer. Vi har hende der lille Amalia med, som nogen også kender fra fjernsyn. Jeg vil gerne give en reklamering for mit nye tv-program. Så vi rammer meget, meget bredt. Uden at vi er jo ikke nogen politisk revy. Det er ikke det formål, vi har. Så vil vi lave det på et andet tidspunkt. Så vil vi ikke lave det som en spiserevy. Så vores, det er altså en revy, der stikker lidt hist og stikker lidt pist. Men selvfølgelig med nogle bid til alt, hvad der er bureaukrati. Det er åbenbart aldrig for sent. Farfar Emilie, din alder, det kan du da ikke klare. Jesper Ashold fandt vi, fordi han spillede sammen med Henrik Løbegaard i en farse. Så når han kan nogle ting. Og Vicky Berlin har jo haft kig på et par år, fordi hun er den fornyelsen. Og hende og Pernille er to forskellige figurer, hvor Pernille er lidt mere kontante, Vicky Berlinsson er lidt mere underspillet. Og derfor passer det så fint sammen, at man kan få de to til at spille sammen med de andre selvfølgelig. For det første så har jeg mødt Trille flere gange, og synes han er så pragtfuld. Så da han spurgte, så kunne man jo ikke andet end sige ja. Og så elsker jeg at lave revy. Jeg har lavet 5 revyer, sommerrevyer. Jeg har aldrig lavet vinterrevy. Så... Et eller andet sted synes jeg, det er logisk, der er en revy om vinteren, fordi det er der, man har mest brug for at grine. Altså, hvor når vejret bliver mørkt og sådan noget, så tænker man, det er da nu, man skal ud og grine. Så på den måde, så synes jeg, det virker helt rigtigt.
Jamen, jeg synes, jeg talte mig frem til, at det faktisk er min 7. revy på 14 år. På den måde, at en overgang, der var, jeg har simpelthen været andet år, så var der en enkelt gang, hvor der lige gik en 3-4 år imellem, fordi jeg skulle alt muligt andet. Og nu, der var jeg faktisk sidste år, altså i 11, og nu i 12, og jeg har allerede skrevet kontrakt til 13 også. Så der, nu bliver det lige 3 år i rap her. Et publikum, så vel og blad. Næste vindrevy er færdig, og skuespillerne er færdige. Det offentliggør vi her i aften. Og vi har udsolgt i år, så vi begynder faktisk at forsalg til næste år allerede nu. Jeg kommer med til næste år, og jeg håber ikke, det bliver det sidste.